Det er en kæmpe, kæmpe, kæmpe stor fornøjelse for mig at byde jer velkommen til vores 140 års jubilæumsfest. Det er en varme, jeg kan mærke heropfra, som er helt fantastisk. Jeg går rundt og hilse på jer. Det bliver nødt til at sige det fra starten. Det står ikke i mine papirer, men hvor er det fantastisk. Så velkommen til 140 års jubilæum på Poppingersens Intercity.